Endnu en gang slutter Hjortebo, den store vinder til en gala. Søren, prøv lige at fortælle lidt om den sæson, I har haft 2016. For det første har det været et eventyr. Vi startede for 50 år siden, og det er den bedste sæson, vi nogensinde. Og vi kommer aldrig til at opleve noget lignende. Vores afkom har vundet 18 store løb i Skandinavien. Og vi har 5 anden pladser efter målfoto i store løb. Vi har vundet 8,1 millioner, hvor vi plejer at ligge på mellem 4 og 5. Altså, det kan ikke beskrives, hvor glade vi er. Og det har bevirket, at fruen hun har givet mig et par års udsættelse på, at jeg er blevet for gammel. Jo. Ja, det var det næste spørgsmål. Hvordan formår I at levere de her resultater og de her afkom, som gør det så fremragende i løbet? Vi har fem mand. Konen og mig, vi starter kvart i 6 med at fodre, og så kommer der 3 voksne kl. 7, og så kører det hele dagen. Og vi må jo gøre et eller andet rigtigt indimellem, jo, fordi vi har jo været champion i Danmark 15 gange. Så det er da hyggeligt i hvert fald. Hvor meget betyder de her føl, I får egentlig for jer? Altså det der med følgene, det er nøjagtigt som, du ved, når en gang imellem vi får en ny bil eller et eller andet. Altså følge er for mig simpelthen fantastisk. Jeg tager selv imod dem alle sammen, og konen hun kører så resten af tiden med følgende, og vi trækker dem med det samme, og vi trækker åringerne, vi gør meget ud af følgerne og åringerne. Og hvordan formår I at holde jer på toppen stadigvæk? Vi har forsøgt siden 1978 har vi forsøgt at forny os ved at købe 2-3 avlstopper i England og Irland eller Frankrig hver år. Og problemet er, at jeg skulle af med nogen fra den dårlige ende. Og derfor går vi hen og lige pludselig for mange. Jo. Fordi når du køber hver år og ikke sælger nogen, så er problemet jo. Hvad tror du her til slut, Søren, omkring sæsonen 2017, som vi står foran? Hvordan tror du, det kommer til at gå for? Jeg vil håbe, at dem, der har gjort det godt for os i år, også kunne hjælpe os på vej til næste år.